Velkommen til hytten, vlogchefens hytte. Wow. Nå, hvad har jeg lavet i dag? Jeg har det ikke så det. Jeg har bare siddet og raged den meste dagen. God damn it. No extras in here. Det eneste der er, det er fucking... Ja, jeg ved ikke, hvad det er. Men det ser fucked up ud. Der er altid det gode hamburgerik. Remo. Peanut butter jelly, god damn, no. Men hvad er lavet? Ja, jeg har taget noget hakke oksekød op, som jeg regner med, at jeg skulle lave. Men no, I don't think so. Så har jeg også bare spist nogle af de her bacon snacks. De er et par dage gamle. But still good. Bare lidt tørre, og... Jeg har ikke fået spist morgen endnu. Klokken er også 4. You mad? Jeg har bare vasket op, jeg stod her. Der var fucking meget opvask her. Så nu er jeg bare lige looking good and shit. Fucking good, man. Men jeg har bare med at lave noget spaghetti bolo. Så maybe a tutorial, I don't know. Could be, skal jeg jo lave det snart. Men jeg regner også bare med at lige gøre sådan her. Jeg kan lige vise jer et trick her. Nu går i stedet for man bare lad det her kød tørre op, så kan man bare gøre sådan her. Nu er der vand, det var ret varmt, da jeg brugte det før, men man skal bare bruge tempereret vand. Og så bare lidt køre ned på. Jeg skal nok lige have skåret den her pakke åben først, ikke? så er der en idiot. Det er der. Det er noget, man hører. Jo, fuck det, det gør. Hvor har vi en kniv? Så laver den bare ligesom i CS, når man trykker højre klik. Eller, så skal jeg lige skifte om. Gør lige højre klikken. Det der, når one gør sådan kør. It worked. Like goddamn charm. Sådan. Lægger det her noget. My meat. Så bare tempereret vand ned på. Bare lidt køre stille og roligt. Stille og roligt, ja. Den passer sig selv. Nu kan vi se. Ja. Gør vi bare lige sådan her. Så vil jeg også lige den varme lin tak op der, du ved. Laver lige en god config her til den. Skide smart. Så er der kraften snart meatballs in my mouth. Oh yeah. Your fucking chips. You go straight in the trash can like a bitch. Men det kan godt være, at jeg lige lægger en vlog op, hvor jeg også lige, når jeg laver det der pisse, ikke? Så. Men ja, hvad er der mere at sige også? Ikke så meget. Der er en masse game scener. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan få det der... record til at virke. Fordi min computer er så fucked up. Nu har jeg lige installeret det der... Windows Net Framework. Det er 4.0, det er helt nye. Så jeg kan bruge det der Dextory. I don't know what the fuck you call that shit. Men det lyder pretty damn deadly. Pretty damn diddly deadly, som man også siger. Så det vil jeg lige prøve. God damn! Det vil jeg i hvert fald lige se på senere. Lige nu skal jeg bare tøde lort heroppe og bare suck a dick. Jeg har heller ikke nogen LMs, mand. Jeg har fucking ikke noget ekstra koder. Det er derfor, da jeg spillede tidligere, det der Bloodline Champions, jeg rated så sygt, mand. Jeg sad bare og råbte og skræk som sådan en lille luder. Ja, fucking tager bare, at jeg no. Men når jeg ikke får min deadly portion every day, så bliver jeg bare en damn boring dude, der bare yeller like a bitch. Sådan er det bare. En yellow wolf beater. Fuck that. Men jeg vil sige peace out, så man bare holder det knæpt derude, ikke? For det ved jeg, at jeg gør. Og så må jeg se, om jeg kan skaffe nogle LM'er og noget fucking cola imellem, sådan noget, og så går jeg ned. Men knæp, I ved det allerede. Bam.